Goddag og velkommen til webinaret om softwarebots inden for Product Lifecycle Management. Mit navn er Peter Aporto fra Boost PLM, og jeg vil gerne byde jer velkommen til det her webinar omkring det her emne, som er virkelig spændende. Softwarerobotter er en forholdsvis ny teknologi, der gør det muligt at binde IT-systemer sammen og automatisere processer, og det på en måde, som er væsentligt billigere og nemmere at gå til, end det har været indtil nu med de traditionelle virkemidler. Boost PLM arbejder med softwarerobotter, både med deres udvikling og deres drift, sammen med vores kunder, for at løse de digitale udfordringer, vores kunder har. Og de muligheder og effekter, vi har set af det, dem er vi ret begejstrede af, og dem vil vi gerne dele ud af. Lige til at starte med, tillad mig lige at give en meget kort introduktion til softwarebots, eller RPA-bots, som vi kalder dem. Helt grundlæggende er der tale om et stykke software, som er skræddersyet til at udføre en meget specifik opgave, og den software interagerer med IT-systemer. Softwaren er udviklet på basis af nogle platforme. I kender måske nogle af dem, UiPath, Power Automate eller Automation Anywhere, RPA Framework, bare for at nævne nogle af dem, der er et hav af dem. Og alle de her platforme har forskellige muligheder og begrænsninger. Det er dog ikke det her, som det her webinar skal handle om. RPA, som står for Robotic Process Automation, handler helt grundlæggende, ligesom navnet jo siger, omkring automatisering. Automatisering af processer, som indtil nu er blevet løst af medarbejdere, som flytter data eller betjener IT-systemer, og handler også om at få flyttet de opgaver fra medarbejdere og over i en automatiseret løsning. Bots kan enten udføre hele opgaver fra start til slut, eller delopgaver, hvor de så indgår i et samarbejde med medarbejderen. Bots er rigtig gode til at løse nogle former for arbejde, og andre opgaver er de ikke særlig gode til. Eksempelvis er bots meget, meget gode til at udføre strukturerede, gentagende, monotone opgaver, hvorimod opgaver, der kræver, at man tager beslutninger eller tænker selv ud af boksen, i sagens natur ikke er noget for en robot. Der er ambitioner om at gøre robotter mere selvstændige og tænkende, men så er vi over i Artificial Intelligence, og det ligger langt ude for scope af det, vi arbejder med lige nu. Rationalet er grundlæggende i RPA at flytte de trivielle og ensformige opgaver fra mennesker og så over til robotterne, og så lade medarbejderne gøre de opgaver, der er mere krævende og mere værdiskabende. Grundlæggende er der nogle væsentlige fordele ved at bruge bots, og fordelen ligger også i forhold til de traditionelle teknologier, som er tilgængelige. Bots er meget fleksible og kan nemt og hurtigt tilpasses ændrede omgivelseskrav. Det kan være, at de IT-systemer, man arbejder op imod, ændrer sig på grund af en opdatering. Det kan være, at de processer, robotten skal udføre eller samarbejder med, ændrer sig, så robotten skal ændres. Og det kan forholdsvis nemt foretages i en RPA-løsning. Udvikling og implementering af bots tager dage og ikke måneder. Jeg kommer ind på det lidt senere, hvorfor det er sådan. Og fordi hurdlen for at lave en automatiseringsløsning er sænket væsentligt, så får vi pludselig nu mulighed for at tage fat om alle de processer, som før har skulle karakteriseres som nicheprocesser. Processer, som ikke har været i fokus og ikke har været højt på prioritetslisten. Dem får vi pludselig fat i, og det er en stor fordel. Robotter elsker ensformighed. Jo mere ensformig, jo bedre. Så ensidigt gentagende arbejde, det er guf for robotter, hvorimod mennesker selvfølgelig helst vil undgå dem. Så der er ikke nogen konflikt der. Robotter er meget skalerbare. Det er muligt at spænde en robot op, eller mange robotter op i parallelt, for at udføre eller afarbejde en høj arbejdsbyrde på en kort periode. Og så på den måde gradvist skrue op og ned for arbejdsstyrken, endda fuldautomatisk, hvis det kører i cloud. Kigger vi på, hvad er det for nogle processer, der så er særlig egnet til at blive automatiseret, jamen så er det processer, der er kendetegnet ved de her ting, der er anført her. Processerne skal indeholde manuelt arbejde, gerne meget af det. Det skal gerne være gentagende, selvom det ikke er en nødvendighed. Et krav er, at de er regelbaserede, fordi robotten skal indeholde en slags logik, som fortæller robotten, hvordan den skal reagere i forskellige situationer. Jo færre undtagelser processen har, jo bedre. Det betyder nemlig, at robottens kompleksitet bliver begrænset,
og dermed bliver dens robusthed og dens kompleksitet til at udvikle den også lavere selvfølgelig. Robustheden bliver højere. Et standardiseret input er at foretrække. Kommer inputtet fra en database eller et Excel-ark, et andet system eller noget, man henter på nettet, så er det i en struktureret form, som robotten har nemt ved at tage ind. Kommer inputtet som en håndskrevet note, så er det teknisk set også muligt, men kræver, at man så lægger noget optical character recognition oveni, som så selvfølgelig igen øger kompleksiteten. Så det er klart at foretrække, at vi automatiserer processer, som allerede har et standardiseret digitalt input. Den måde, robotten så gør sit arbejde på, og det, der gør den unik, det er sådan set, at den måde, den interagerer med IT-systemer på. Der er 2 måder, robotten håndterer det på. Den første er, at robotten bruger de eksisterende brugersnitflader. Sådan set de samme snitflader, som en medarbejder vil bruge. Det betyder, at robotten kan se, hvad der er på skærmen. Robotten kan taste noget ind i et felt, kan udlæse nogle værdier, som er i nogle felter, kan bevæge musen. Sådan set de samme ting, som en medarbejder vil kunne. Den anden måde, robotten interagerer på, det er via de her snitflader, som IT-systemerne som regel har, de fleste IT-systemer. Så det kan være nogle interfaces, nogle API'er, som systemerne stiller til rådighed out of the box. Hvis så nogle snitflader eksisterer, så er robotten i stand til at interagere via den vej. Og i praksis er det en kombination af begge tilgange, man benytter sig af. Man vælger det, der er mest robust og hurtigst. Og fordi robotten arbejder på den her måde, så er der faktisk tale om en væsentligt mindre invasiv måde at integrere på. Jeg har lavet det eksempel her, at vi har traditionelt, hvis vi skal integrere 2 IT-systemer, A og B, som skal udveksle nogle data, så er det mange situationer, hvis ikke A og B er blevet designet til at kunne tale sammen, og ikke designet til at have nogle snitflader, der kan samarbejde fra start, så er man nødt til at gå ind i begge systemer og lave tilrettelser. Som oftest er det tilrettelse af datastrukturer, eller det kan være tilretninger af, hvilke attributter der er til rådighed, eller snitflader, der er til rådighed udadtil. Og når vi taler sådan nogle enten customiseringer eller konfigureringer, så er der tale om opgaver, som hurtigt vokser i kompleksitet og omkostninger. Og derfor bliver sådan nogle integrationsprojekter ofte dyre og involverer mange ressourcer, typisk også ressourcer i IT-afdelingen, som ofte jo er presset. Og sådan nogle projekter har det med ikke at blive til noget, hvis ikke det er centrale projekter, centrale snitflader, man ønsker at automatisere. Derimod kigger vi på en integration ved hjælp af robotter, så ser det noget anderledes ud. Robotterne klistrer sig eller hæfter sig på ydersiden af systemerne og bruger, som jeg var inde på, de eksisterende brugersnitflader eller eksisterende tekniske interfaces. Og fordi at det er ikke invasivt, så er vi i stand til at integrere system A og B væsentligt hurtigere og nemmere, end det var tilfældet med den første udgave. Prisen er selvfølgelig derefter også væsentligt lavere. Lad mig lige komme ind på nogle få detaljer omkring bots. Der er grundlæggende 2 måder at eksekvere en bot på, bemandet og ubemandet. En bemandet automatisering, den er der tale om, når en medarbejder og en bot samarbejder. Botten udfører dermed et arbejde som virtuel assistent. Det er medarbejderen, der styrer botten, medarbejderen igangsætter botten, og den kører typisk på medarbejderens skrivebord eller medarbejderens computer. Det er godt til rigtig mange opgaver, men begrænser sig typisk til den enkelte medarbejders og dens omfelt. Når vi taler ubemandede robotter, så kører de typisk på servere, de kører i baggrunden, de kan også køre i cloud. Selvfølgelig kan de stadigvæk også køre på medarbejderens skrivebord. Men det, der er kendetegnet ved dem, er, at her har vi virtuelle medarbejdere, som udfører en opgave fra start til slut. Al logik er programmeret ind i robotten, og robotten står til rådighed 24/7 og kan igangsættes af nogle andre trigger. Det kan være nogle trigger, jeg så også lige kommer til at nævne lidt i senere slides. I praksis er der tale om, at vi nok vil kombinere både bemandet og ubemandet, afhængig af hvad udfordringen kræver.
Nogle processer er lange og komplekse, og der vil man så se både bemandede og ubemandede løsninger igennem de forskellige trin. Måder at orkestrere en robot på, dem er jo også lidt mangfoldige og ret vigtige at lige at sætte i perspektiv. Igangsætning af robot, dem var jeg lige inde på. Selvfølgelig kan de igangsættes manuelt, men der man jo ønsker at komme hen, det er, at de bliver triggeret af et eller andet event, og det kan være, at man har et tidsevent, altså et skema, der kører, at en robot skal starte hver morgen, eller skal køre hver 10 minut. Det kan også være et event, hvor en anden robot eller et andet system trigger noget ved hjælp af et API. Eller selvfølgelig den event, at der ankommer en e-mail, som så i gang sætter en robot og dens arbejde. Selvom robotter kører automatisk, så er der stadigvæk behov for styring. Der er behov for monitorering, hvad robotterne går og laver, og at de udfører deres arbejde, som de var tiltænkt. I de tilfælde, hvor robotten fejler, og det gør de fra tid til anden, især når rammebetingelserne ikke er opfyldt, så er der behov for, at mennesker går ind og håndterer de arbejdspakker, som robotten så ikke har kunnet udføre. En fejl kan opstå eksempelvis, når det IT-system, robotten skal arbejde op imod, ikke er online, eller de data, som robotten skal processe, ikke har den kvalitet, som robotten er blevet udviklet op imod. Så nogle situationer skal håndteres, både nu og her. Arbejdspakken skal håndteres, og så skal man selvfølgelig også forholde sig til, om robotten skal tilrettes til at kunne håndtere de her situationer. Robotter udfører også en meget detaljeret logning, så dens gøren og laden er minutiøst dokumenteret, så der er meget god mulighed for at følge op på, hvad der er sket, hvornår der er sket osv. Der er en rigtig fin audit trail på. Den løsning Boost PLM bygger på, leverer hvad vi kalder et kontrolrum. Et kontrolrum er et overblik, som giver det mulighed for både dem, der udvikler, men også for kunden, og se hele arbejdsstyrken af robotter, og hvordan de arbejder, hvad for nogle arbejdspakker, der bliver eksekveret på, og selvfølgelig status på udførte og fejlede arbejdspakker, og så gå ved hjælp af kontrolrummet gå ind og håndtere de her afvigelser. Det giver et vældig godt overblik. Alt det til sammen, og især den her meget mindre invasive måde at integrere op mod IT-systemer, det medfører nogle helt nye muligheder inden for Product Lifecycle Management. Og i vores virke som konsulenter har vi snakket og arbejdet med rigtig mange virksomheder, og stødt på mange cases, hvor det har været oplagt at automatisere noget, eller har været oplagt ønsker om at integrere to systemer, men hvor det aldrig er blevet til noget af forskellige årsager. Typisk budget, kompleksitet eller prioritering. Med robotter er der pludselig kommet nogle helt andre muligheder, og dem vil jeg gerne lige highlighte. For det første har vi nu mulighed for at interagere med systemer, som aldrig nogensinde har været tænkt til at blive integreret med andre systemer. Så det kan være et meget gammelt ERP-system, eller andre gamle systemer. Det kan være nogle selvdefinerede databaser, selvdefinerede komplekse Excel-ark eller andre løsninger, man selv har lavet til at styre noget. Så der er ikke behov for at gå ind og ændre på dem. De kan sådan set forblive, som de er. Robotten kan sætte sig på deres yderside og interagere med dem. Og derfor får vi pludselig mulighed for at hive sådan nogle gamle og egendefinerede systemer med ind i den digitale tråd, og robotten kan agere limen derinde. Og det er ret banebrydende, synes jeg. En anden ting, som er ret relevant, det er den digitale tråd ud over grænserne på virksomheden. Når vi skal have fat i vores underleverandører, og når vi skal have fat i vores kunder, så er det meget sjældent, at de parter ønsker at åbne deres IT-systemer til en eller anden dyb integration. Det er der ingen, der har interesse i, og det bliver ikke udført i praksis i de fleste virksomheder. Det, som de både leverandører og kunder dog har, er ofte webbaserede portaler, hvor man kan udveksle information og interagere med hinanden. Og robotter er i stand til at betjene de her webportaler, og det betyder nu, at vi er i stand til at udvide den digitale tråd også til både vores leverandører og kunder. Det er en mulighed, som ikke har fandtes før. Den skjulte fabrik, den bygger egentlig på
Jeg har lavet et lille billede her i bunden på det faktum, at den grundlæggende værdikæde, den blå pil, er der, hvor virksomheden ser sin berettigelse. Det er der, hvor virksomheden har sine nøgleprocesser og tjener sine penge. Alle de gule aktiviteter, der ligger udenom, dem er der rigtig mange af i enhver virksomhed, og det er et nødvendigt onde. Så det kan være rapporter, der skal skrives en gang om ugen, eller en status, der skal trækkes hver morgen, data, der skal flyttes fra et system til et andet for at holde noget kørende. Alt sammen nødvendigheder, men ikke noget, der er særlig højt på prioritetslisten og ikke bliver værdsat særlig meget. Hvis de opgaver er tilpas ensformige og har en eller anden fast struktur og i bund og grund de kriterier, som jeg var inde på før, så er de nogle værdige kandidater til at blive automatiseret ved hjælp af softwarebots. Og det betyder, at vi kan fjerne alt det arbejde og de ressourcer, der bliver bundet i dem, og frigøre folk til at arbejde nede i den blå værdikæde, som reelt er det, kunden ønsker at betale for. Det fjerde, jeg har her, er projekter og proof of concept. Robotter bliver ofte set som noget, der skal indgå i den daglige drift og afarbejde kontinuerligt store arbejdsmængder. Men robotter kan også skabe god værdi, når det kommer til nogle mere tidsbegrænsede opgaver. Så det kan være projekter med at migrere data, eller projekter med at få to systemer til at udveksle informationer, fordi man ønsker at afprøve et koncept, inden man går ind og laver en dyb integrationsopgave. Så der er mange use cases for at anvende robotter også til de mere tidsbegrænsede opgaver. Men det grundlæggende er, at robotter nu pludselig viser sig at være en gangbar løsning, en realistisk løsning til mange af de udfordringer, som før ikke kom over den hurdle, fordi det var for dyrt, det var for langvejt og for komplekst, og det involverede for mange folk uden for dem, der har behovet. Så nu kommer robotterne som det værktøj, som vi har kunne bruge, eller kan bruge til at binde ting sammen, som før aldrig nogensinde ville være blevet bundet sammen, fordi hurdlen var for høj. Og det er vi rigtig glade for. Det er noget, vores kunder har efterspurgt, og vi er glade for at kunne tilbyde det. Kigger vi på, hvad for nogle platforme eller i-systemer, vi kan integrere op imod, så er det mangfoldigt. En virksomheds værdikæde, illustreret her ved den sekvens af grønne pile, er flankeret af i-systemer. Massevis. Nu har jeg kun nævnt nogle af de store typiske systemer, så der er både ERP og alle systemerne i produktudvikling, men også den bjælke øverst, som er alle de systemer, som er i en virksomhed, SharePoint-løsninger og SQL-løsninger og Excel-løsninger, og ja, der er mange af dem. Alle de snitflader, der ligger imellem de systemer, er relevante at se på i forhold til bots, i forhold til at få dem bundet sammen. Bots kan integrere op imod desktop-applikationer eller web-baserede applikationer. Det er endda virtuelle Citrix-løsninger er også muligt at integrere op imod. Så der er mange muligheder. Jeg har her samlet et udklip af ting, som nok finder genklang i industrivirksomheder. Der er mange flere systemer end dem, men det er sådan set bare tænkt som inspiration. For at blive lidt mere konkret inden for de muligheder, så har vi det tema, som hedder at integrere 2 eller flere systemer. Og det kan være opgaver med at få oprettet styklister. Så man har et Excel-ark, som fortæller noget om en struktur, den skal oprettes i ERP-systemet. Det kan være, at materialer, der er blevet skabt i CAD, skal oprettes i ERP-systemet. Det kan være data med, der skal afstemmes. Er produktionsstyklisten og den stykliste, som udviklingsafdelingen lavede, er den stadigvæk den samme? Har den det samme indhold? Måske er strukturen forskellig, men er indholdet det samme? Så der er rigtig mange eksempler på, hvor 2 systemer er nødt til at blive koblet sammen. Og i dag foregår meget af det arbejde manuelt. Et andet gruppe af opgaver ligger i at få data ind og ud af systemer. Så det kan være at få en e-mail, der kommer ind, lavet om til en afvigelsesbehandling, som bliver distribueret videre til dem, der skal arbejde med det. Eller det kan være at udsende information, når en eller anden begivenhed på et system opstår. Så det kan være en e-mail, eller et tweet, eller
information ud på andre medier, der skal sendes ud, når noget ændrer sig i et system. Der er mange muligheder og mange eksempler på det. Et helt tredje gruppe af opgaver, den ligger i, at produktionsudstyr, men også IoT, og det kan være ens egne produkter, der er ude i marken og arbejder, sender data hjem. Så både produktionsudstyr og egne produkter kan sende gigabyte af data hjem per dag. Og der er nogle systemer sat i verden til at håndtere den data, opsamling og indsendelse, og det fungerer rigtig godt. Men hvis de data ikke bliver processet, og i hvert fald som grundlæggende forarbejdet, så er der ikke meget værdi i de data. Og der er bots oplagte til at blive deployet i det. Bots er gode til at håndtere store datamængder, og kan sættes op til at håndtere dem på den programmerede måde. Et helt sidste område, som er meget stort, det er al den tid, der går med at aggregere information og præsentere det som enten dashboards eller rapporter. Så det kan være information, der ligger i mange systemer, der skal samles sammen til at kunne vises på et dashboard. Det kan være i produktionen, eller det kan være i forhold til change management. Men det kan også være rapporter, der skal genereres løbende, on demand eller måske en gang om ugen. Der er robotter særdeles velegnet til at hive de data ud og så præsentere den på en forhåndsdefineret måde. Det sparer mange ressourcer. Boozt PLM både leverer og drifter robotter sammen med vores kunder, og et projekt hos os kører i 3 faser. Planlægningsfasen, hvor vi selvfølgelig udover at identificere opgaven, også gå i dybden med at afgrænse den og beskrive fremtidsstadiet. Og i den fase, der er kunden og Boozt PLM selvfølgelig aktiv. Kunden bidrager med selvfølgelig det grundlæggende behov, men også den dybe forståelse for deres processer, og med at skabe opbakning, ikke mindst til automatisering. Boozt PLM bidrager med vores dybe viden inden for PLM og PLM-systemer, og faciliterer hele processen. I build-fasen, som er den næste fase, der fokuserer vi på selvfølgelig at bygge løsningen, og teste den og implementere den. Og i den fase har Boozt PLM førertrøjen på. Vi er rigtig dygtige til at bygge RPA-løsninger, og det gør vi baseret på også på standardløsninger, som vi selv har udviklet til PLM-domænet. Og kunden bidrager med data, som kan bruges til test, og er med i selve testningen, og så selvfølgelig også implementeringsfasen. Implementeringsfasen er lidt forskellig, afhængig om vi implementerer i en cloud-baseret løsning eller on-premise. Den sidste fase, som hedder Run, den dækker over, at robotterne jo selvfølgelig skal køres, men de skal også monitoreres og vedligeholdes, og afvigelser skal håndteres. Og i den forbindelse har kunden selvfølgelig opgaven med at køre robotterne og håndtere de afvigelser, der måtte komme, hvorimod Boozt PLM står for driften af både den tekniske infrastruktur i cloud, hvis den køres i cloud, og selvfølgelig så er den tekniske support til robottens drift og vedligehold af robotten, og at det kører på et subscription-model. Hvis der er interesse for at høre mere om det, så må I meget gerne kontakte os. Vi vil være glade med at dele vores erfaringer med det område. En sidste ting, nu har jeg talt meget om robotter. Lad mig lige kort komme ind på, hvem Boozt PLM egentlig er. Vores domæne, vores DNA er Product Lifecycle Management, og vi anser det som noget, der skal håndteres på 3 niveauer, og vi tager alle 3 niveauer. Det er både helt fra strategien over processerne og selvfølgelig teknikken selv, og sørge for, at de 3 lag hænger sammen. PLM er for os noget, der er meget mere end teknik, så vi har et syn på det som de her fire elementer, som udgør helheden, og som til enhver tid skal være i balance. Så der er både teknik og folk, og så er der processerne og data. Og balancen imellem er det, der udgør succesen. Vores kunder er industrielle kunder. Vi har nogle af de største inden for deres felt, og er rigtig stolte for at arbejde med vores kunder på de her løsninger. Og de opgaver, vi typisk er inden for, dem har vi lige afbildet hernede til venstre. Men i bund og grund alle temaer, der har med den digitale tråd inden for industriel virksomhed at gøre, det ligger inden for vores domæne. Tak for i dag, og jeg håber, det var inspirerende. Og så er I velkommen til at række ud efter os. Vi er glade med at svare på jeres spørgsmål.